Hvor skal vi hen? Vi skal til Holbæk, og vi skal til Gigameet med BMW Boost Junkie. De kommer efter jer. Ja. Og vi har Danny med. Yeah. Og vi glæder os til på tirsdag, der kommer de en ny bil. Det gør den. Det bliver dejligt. Hvad med så? Den skal vi bare snart se. Ja, og især til Herning. Den bliver godt. Det bliver kanonne, for der kommer vi nemlig alle sammen. Det gør vi. Og du har fået samme hotel ligesom os, ikke? Jo. Ja, fantastisk. Og hvem har vi med her? Ej, hvor lækkert. Ja, det var vi sådan. Hej. Dejligt at se dig. Nå, skal vi sted? Og vi har Jannik med. Vi skal til Holbæk alle sammen. Til juleværk. Og der er en, der står og tisser. Skulle da ikke vende ryggen til? Kom bare du. Åh, helvede. Danny var p-vagt. Ja. Jeg sagde det med at tage det vinterjakke på, det er godt. Ryser du? Ja, der er kraft, det var da koldt. Men du har ikke skruet op for temperaturen. Nej, det er sgu da heller ikke sådan, at der er mega syge på for fanden.